Det her er en gravid hund. Og det er en gammel dame, ældre dame, for at sige på en pæn måde. Det her, det er vores store attraktion på Nordsjømuseet. Det er 4,5 millioner liter saltvand, som vi har pumpet ind i det her akvarie bag ved os, og hvor der lever en hel masse forskellige fisk. Det er stimefisk, og det er derfor, vi har så stort akvarie. Fordi for at vi først rigtigt kan få til at virke som stimer, så skal de have meget plads. Og så ind imellem, så hopper der så også en dykker i tanken, som vi har her bag ved os. Og han fortæller publikum omkring stimefisken. Han har en mikrofon med ind i hans mask, så hver dag klokken 1 vil der stå en her foran akvariet og fortælle om det. Og han vil stå og snakke med dykkeren, som altså, når han fortæller om hans fisk og de oplevelser, han har og kan se, så er det noget, helt publikum kan høre. Ja, Peter, hvis du slipper den der røde haj, så tror jeg lige, vi skal prøve at vise, hvor tyk ruden egentlig er. At der er 41 cm her imellem mig og Peter. Og akvariet her er faktisk Nordeuropas største akvarie. Her i år har vi introduceret noget, vi kalder dogmedyk. Og dogmedyk, det er, at vi udstyrer også dykkere med et kamera. Og det betyder, at publikum, der er her, de kunne komme tæt på mange ting, som vi ellers ikke kan se, fordi det er inde i et vrag eller bag ved en sten. Men her kan dykkeren så svømme ind med hans kamera og vise det på nogle store skærme, sådan at publikum faktisk kan komme ind i masken af dykkeren. Det er det, vi forsøger på hele Nordsjømuseet, det er at vise et udsnit af Nordsjøen. Vi kan ikke vise hele Nordsjøen, men vi kan vise et udsnit af den. Og der er altså også, som I ser inde i scenariet, der er altså også vrag i Nordsjøen, og der er sten, og der er sand. Og det er altså et lille liv, vi forsøger at lave herinde. Hvad er det for nogle fisk, der går derinde? Det er stimefisk, og det vil sige, at det er sild, og det er makrel, og det er hestemakrel. Men der går altså også en hel del hajer. Der er hajer i Nordsjøen, det er ikke store hvide hajer, som i Australien. Men det er nogle hajer, som kan blive ganske store, som har et spændende liv. Og det er noget af det, som jeg tror, at dykkeren bruger mest tid på ofte, det er at fortælle om hajerens liv herinde. Det vil sige, at vores fokus er livet i og omkring Nordsjøen. Og det forsøger vi at fortælle igennem selvfølgelig en masse akvarier. Man kan også komme her og være lidt forskeragtig op i laboratoriet, vi har lavet, hvor man kan se på nogle ting meget tæt på nogle små ting, som også er en del af Nordsjøen. Og det vi gør her, det er jo sådan set, at vi giver folk mulighed for at komme endnu tættere på dyrene, end de gør ved akvarien. Vi har vores rørbassin derinde, som I kan se er utrolig populært. Og det handler jo simpelthen om, at man kan også få fingrene ned og mærke dyrene. Og jo flere sanser man får i gang, jo bedre kan man huske de ting, som man har oplevet. Hvad er det for nu? Det er faktisk for sådan en stor haj her, der hedder en brugte. En kæmpe stor haj, der kan blive op til 11 meter lang. Og selvom den er en haj, så er den slet ikke farlig for mennesker. Den har sådan nogle her gæller her. Så fanger den bitte små planktondyr med de her. Ja. Faktisk så er det sådan, at de her om efteråret og om høsten, så er de her slidt ned. Så spiser valen ikke noget i flere måneder. Så ligger den bare nede på havets bund og laver ingenting. Så når det bliver vår igen, når det bliver forår, så vokser de her ud igen. Så begynder den at æde igen. Og endelig har vi et salarie udenfor, hvor vi har 8 sæler, der går rundt og kan lave mange sjove ting, man kan komme og se på. Det her er en gravid hund, og det er en gammel dame, ældre dame, for at sige på en pæn måde. Hende her, hun er 24 år gammel. Man plejer at sige, at appetitten den er ikke så god med alderen, men det har hende her ikke tænkt over, så hun spiser bare. Det kan godt være, at nogen af os står og tænker, hvor bliver alle de her sild af? Men nu skal man også tænke på, at hende her, hun er gravid. Hun er åbenbart ikke helt mæt endnu. Der vil indimellem også være nogle lidt hårdrejsende ting, som man oplever, når man kommer her. Men de fleste, vi spørger, siger faktisk, at de har lært noget om Nordsjøen, når de går herfra. Og det er meget vigtigt for os.